Nujitin nasi majut isik kini kaksa tujik nuna cini besar tengun nunarat suli farafit uku. Aning aja di soal luit hati gaji nampok. Kaksa suni kini mertunut tulu si mertunik Grønlands Bank ni pingam mertut aning aja di soal. Grønlands Banken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Illit forsikringet sillimmasiisarfiit aningaaserivimmi sorlermi sullinneqarnerut apeqqutaanani illit aalaingersinnaarat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu nanorniiteep internetianik ammaagit qaamatillu marluk akeranngitsumik piilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq attaviitigut nanorniitia nakhatkiil silarsuaq qaninnerulersippaqput immitsinnullu qaninnerulersilluta tusas Idrisset Arsafieni, hun mødt af Sartorne, god put, des sekundet. Trævet med du og morgen om mig, Arsan og Sartipok. Vi skal træs nu mingan og sok moment om mig, bliver så rak og tjene for at se ningan og sok, så du mener mod de så tit ting i tok. Vi skal træs mand, der kunne der som giver lidt tjok, det glæs 12.000. Morgen om mig, mand, der kunne de så tit nok tok, og så ikke du nyser og sok. Sur man ne coûte pas faire chercher par rapport qu'avait si stable ça redrait une forme ingénieuse man ne coûte tu peux y torser une pichoume tu ne te rien à petit nettoyage de ça sorti une autre petite tomate si quand les ailleurs t'as tango puis je te souhaite kunu piitarsinimaa sit siulluuffiqqarlunga umman sikkamiu Johan Stokki tsukattauqqaneraarpoq nakasunnaammini massakku kentaamaattorsuliarsarpoq Naasiiorsin appatassinneqartoq naatansinnim siulluuffiqineqarluni Mormani minnet. Klaus Jamiesen. Vi skal trist manden, der kunne have Mika Davidsen. Hun havde en normal i sig til en rapport. Morten Fleischer, der er så slå. Morten Danmark er semifinaalimi pisaaqartinneqartussaangami tassami ilumanarsiartuinnarpoquna moori pigasuniksiuaqqanerpi suutrissip illersorluarsinnaayumaara tiina foo parsaanera annorusumi kallanngutiqanngippat taanna taamatu tinissitoqarnissaa ilumanarsiartuinnaayukkami Niklas Thorleifsen Siumut Henrik Kleistumut, den nye tædering er, i du er tiden ringe med. Tiden er forop, man er gud. Og så jeg slipper. Og så er sin anden ud, han er sin rammet. Sin anden ud, bliver 67, og så væk. Når du så er sok, så siger morgen rar, og han rar og bog, tjener de. Tiende forår mødt, og så du ser det der. Og så, hvis vi er du gør nu, den er sin mål, så kan gå ind et. Hvis vi er trist, og så væk, er klart til tjort. Niklas Kleist, mand er gud på rejr, hvis jeg ser på.
sidste som ikke siger mod pressio en stok op til sin hjælp og jeg kommer at sige jeg kommer sin hjælp på sin forsøg jeg siger mig var okay jo jeg har mere sin nip den nye træ jeg kan i det var ting ikke gør mange gange nye tjertet han rassen af og han med det Julius Morspils tjertet træ har du op på Knud Petersen siger mod du den nye sæde op på Mads Poulsen imod Gryuk Apotier Petersen imod Apotier Petersen Bøje sidste Bøje sidste Kan du gøre Det er blevet nogle andre Mads Poulsen. Og han er stop. Den nye tredje kan jo ting ikke gøre, men så kunne det blive 67 på Rødjær for 6 i år. På Rødjær for 6 i år. Det er klart. Så til tredje andre ser vi nyt på Rødjær for 6 i Sønder Sønne. Så de... Og så ser vi lige en fin rapport. Tidende for om vi giver lige et lønne, og så at der rødder af. Sådan er det den i midt. I 67 år, som er givet om mod, når du tør sænge op på Mika Davidsen, der kan blive havet gav. Patrick Frederiksen, Mordic, du har slået og slået. I 63 år, op på, der er den Knud Petersen, det er bare så. Patrick, der er gået og slået. Jeg står bare, har jo en unge, som ikke ind i sin karriere, bare. I 67 år, bliver den ingen anden et. Niklas Kleist. Kokkan over i Sæltunni. Han er godt spjæret og sabber. By 67 mod den i du har kan over Møllerlund. Hvor er det min om mig, så det er sagt til dig, hvor klar den ikke unge der. Han er oppe redd af slakke tjener, så han når som ikke. Hvis de tager mig ringe, kan slapper med han imod. Så, så bare slapper. Så, Julius Monsfeldt, kokkan over i år. Knud Petersen. Jeg kunne da tænke, at jeg slog nok det så bare, og så er det i dag, at jeg også ender så var så rent med dem, at du ikke tænne for om jeg kan jo slå slå ned, at der må til at gå ned til B67, og så er det ikke, at jeg til det selv, men der ikke er bjerget og hjertet på. Niklas Kleist, og så er det ikke, at jeg til det, og så tjene for om mjønigt, og så er det sin ramme. Træd gode nyt, der er Niklas Kleist, og som ikke er slagt til til sættene, vi er oppe på. Nu kan vi blive tak som nyt. Og så bliver det jo nye finere, og sammen til slutlug nu bliver der sinde bare mor bare. Der er meget dårlig her med Eiko Nielsen. I den udsynge er gået mjøk, der er Eiko. De går gået på højene. Så er det jo finere end i. Det er som Eiko. Jeg har mange jer ikke mjøk nu, Peter. Så er det jo fedt gass ud den oppe. Eiko Nielsen, den er jagtet lidt der, der er sådan noget. Ja, kjent kommunen, der er så. Så. Hvor det er 7-1 til 1 af år, men god dag som ikke. Jeg har slagt til sagt, det er minuttet. Jeg har fundet penge, så det er slaget på det, hvor man redder den om mig. B67, penge så rart på. Carsten Møller Andersen, men jeg måtte meget lønne, ikke så tit til år. Penge jo et, Julius Mortsvold til mit, ikke så til en rart lønne. B67, man i minut. Niklas Thorleifsen, Eiko Nielsen imod Apodas i år, lige nede dommer, jeg har det taget i år. Jeg takker sig mig så, der er meget dumt. Tiende for år, som ikke er slagt til sænger til en rapport.
сакнисоорлу ханастак асави галлартитсиво аккаюк яамиасин тунераалуарпа аккаюк аама утаккуво ашак чуумаам нагаасуммуумик фотин нахшинаалуарпа токкатсорфаама шо жүйтс мисик тоярфсарсиорпоо сиуму тарпа тассериаалуарпа кина питарсинму силиуффинеқарпоо арсиуарсин тавиасиста сарпитарсин нарсиуарсин туниутериарнаарто сина фаанисиммаго массакку мика имдэтсин пиаорпоо такэни иллуа тугаани акэрсуутинга тиякъаттаарпу шо маннулу чинна формут арсартуминник таарсиниалерпут ойми таслааниартэрпок сэрими сукаттоокъалаарнераами амма нормут сри асик наам тунуан нормут ангуттарак тасси сарсима норминни нормут атугаат мату атуутингиллат кисаан тасса сиппок малик кристенсен рими гайслер таарсерлу Rønningernit spiser træs, og så vil jeg slå til tisser, der kan Niklas Kleist, og så vil jeg slå til tisser, sådan et bjerg bog, men ud til at kan det sætte en sager sut, må man nå med at sætte noget ned. Omrini. Ja, kom med så. Abutjak. Abutjak, nej, Jensen. Vi satte til tjok. Jeg kom så sådan gav, så ingen nemlig. Samma marunnaami tiinna foormuut arsartuin qasulernertaanna suli marunnarneruleriartortoq piisuatrissi parsaattui qasuaassutikkut inissisimalluartu taakkua akornusersorniarnarat sakukilliartuinnassappat ilumaisinnaraarput uani unamminormi tassa isertilat maannamut sisamaasuningaanniit suli амарланерусиннаас писсуатрассип тугаанингаанниит апутсиак натенсен исартитсеэрмат тасса унамминоқ мааннаккут игерлаққиппоқ ами миккорси иллернааппер иарфсиа қангаиннику таамта Jeg den nye sildsvarpok. Der er meget dårlig Henrik Kleistip. Den nye nek i Røtting i Gær. Hvor det sammen ikke er nyt til en af år. Og som ikke er slet til de sag. Jeg må uen jo nemlig om. Og som ikke er du ikke under bæser. Knud Petersen. Marik Christensen. Johannes Stokkanuka, Aymarmus, Tunnyun, Tajan Rattok, Pisui Trissimit, Jutliu Fien Rammet, Manne Kuts. Kiumu Tunny Tajan Rattok, Mikä Täysin Nip. Mulle niitä minnyt, Akkaruok Myllä Lunnimut, Tunny Pää, Akkaruok Kap. Siumut, Klaus Jaamiesin Nimut, Klaus Jaamiesin. Så på det sidder jeg derom, og det er jo til nyt dog bare en bygjøtes.
Saka Knud Petersen er på den randre med gængerne. Og så Martin Rock. Så. Tak. Tak. Og så til mig. Kava. Besøbe. Du siger der bok. Det er sådan, det kunne danne bjør. Så. Men du. Vi har du ni. Vi når unge ikke råd, der kan sige. Snakke, snakke! En nogen lager som om, at ni bitter oppe. Så. Og med de mange sådan nogle fine venner, der sagde, at der var meget sådan der sammen. Jo. Patrick. Sjøen, der på det sidder jeg ret over. Så Petersen. Børge sidste dag. Den nye træning er besøgtre, som mødte der, der går sådan noget, så er det med. Nu er en gang. Besøgtre, som mødte. Og så er det med Nick. Der er sæt put. Der kan du gøre mig. Så jeg måtte lade sig jo også sende med den nye træning, der så besøgtre, som mødte. Der så kan jeg sin ramme. Sin anden et. Men det kunne det, der måtte lade sig put. Lade sig jo også sende med den nye slå. Lars Iversen til Gordo Atlan, hvis jeg kan danne rammet. Tine for år. Og så væk. Jeg er klart til takke sær. Vi ser trus med sig godt sær til hovedet. Patrick. Den her tror jeg mig, det var ting ikke galt. Bare vi er med dig. Så han rart lidt ikke med på Tia Petersen. Siger Kanuka mut amma kanuka na tunani na sundram mut misak frispak seput china foro sa sakmi sa mi tungani orsi orsen tak piya sakpo Sak. Det er sidst inden at slå. Tak. Lars Iversen. Kan også have sådan oppe med den nid. Og siger nid. Hvis I der er vist sådan der oppe. Siger jeg ikke sagt det også. Tak. Måre det jo anden oppe. Går der slå ildt. Både slå inden at der er rapport. Tak. Så. Men det er til at slå inden at der er rapport. Så. Så. Hvis I ikke er oppe, det tror jeg. Patrick Frederiksen, jeg mod Niklas Thorleifsen, jeg mod Eiko Nielsen. Han er godt. Så mig, jeg er lige svår. Så godt kan også være så god. Ej. Jeg er jo mig. Kan jeg have mere sin, jeg mod den nye kan være bare. Kan jeg til, så til tager om min, og så kan jeg også være med. Men det er godt, Nicky Petersen. Vi ser tre simminger ned. Vi ser til en resultatne. Vi er oppe. Nikke besag. Nå slunger jeg mod den af mine omme. Jeg slag til karten ud. I den i går. Der er så bare Niklas Kleist. Tiende for år. Men det er godt, der er så væk. Jeg har lyst til at sige imod, og på det sidste en rapport, der kan jo ikke være med at sige imod, så kan jo måske have sagt, så er det penge i tog, hvis jeg tror, at jeg lige er fri, hva? Så dog så er det jo uninak, ikke? Ja. Lars Møller, en rinder, især til en restart, Lars Iversen. Tine får min gang, der så der så slå. Det samme kasset er nede, der du sagde sig af mig. Jeg kan jo under min sæt, Tine får du gang en gang ned, semifinale. Jeg må sige, når jeg sagde det, man har en nap, og kan sende det hjemme. Hvis jeg tænker nu, når jeg tager sig en gang ned, den er under min nummer, så jeg tænker nu,
ondine qarpullaarne qayuami taamaattumik aqu norma famminngorniunne angullugutiin afu angusaqarniassappat isimalluuti tilagisussaavaat Lars Iversen maannakku tarsimi kaallarussiso tinnitoriak qanormaqa puukka maannakku qanormita pisoqassava Niklas Tholeifsen nipsiumut Julius Mortvelds mut unnyllu Julius Mortvelds Nicky Petersen imut Nicky Petersen Patrick Frederiksen Det ser nu bare ud, du har nu tørtet jer om, ja, Patrick, mange sammen, du har nu en lidt skræks med sin nære op. Tak, Lars Iversen, nære op, imma, det står sådan ret, du sænger under, imma, i bæser kan under, du kan være skræks med sin nære op, han med timen kan sidde under, ni, det er så slunni. Så kan du gå igen, når det er gået, og så du har sættet. Nikolai Nielsen, Vi skal dog på sig gennem. Ja. Det er sådan, at man er med nogle befisker i under 8 minutter, så sidder jeg sidder og slager smart op. Jamen, siden vi der er mange tager af mig. Så, det er slet ikke noget drømme, sagde det, men en gitt og så, og hun er med, at jeg slager til med det, vi skal jo træs. Assamik. Akutsinuok. Mas tok. Toyak fissak siok po. Kini Klaus Yamisen. Sili ufina kaltani. Kakutsinuok tumik. Bisu trusik muri nitu eda. Akarawak bilan. Ipaksak at tungal ka. Man nekut siyumon kaosok. Bisu trusak simiking aslet siok. Mika tawisin ni mullu. Man nekut tunniun kaosok. Kingumut tasuma. Niklas Tholeifsen ni mutunni upa. Nicky Petersen, der er for sørger på. Det sørger hun, at vi skal tage noget, når du nærker dig, at der er tilmød. Jeg sørger til sæbbet. Nikolai Nielsen, der er kæsigt med. Kom igen, Nico. Det er nok En må ind i bare en eller anden lille fyrer. Kom, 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 kom! Nico, kom nu! Pas! Og så er det, at Han ingen karakter i ingen slæsok. Tiden forbinder sig til at være. Mig at have sin nemt mand at kunne nyde en rapport. Minuttet to og tyve til du lager sluit, så de ingen slæsseput. Men man opnår med sin sænet. Der er det sådan. Hun er med om mig, siger som mig. Hun er med om siger som, når du nærker dig, at der er til at slagte sig.
тэсэни крос камписсаппу суутакса ару унамминерат марлук аллакаатиссагуут тастааккуа семифиналат марлук налунаакутаа таллиманут налунаакутаа арфунаа марлунуллу аллартитту таакку аллакаатиссагуутаам таакку унамминерат пилерпата налилиситсинерат илангуссарлуут аллакаатитсине кингерлалерумааппу айку сарсиорниалерпо кичамиешни пакунилсинму тунниуссаа аакунилс мааннаккут кэкканериллуарпо аатуриар фиссаруйссуак никкипиилерсинни айку апсаани тунислуалуарпо ассутассууна титарнер тунорлерпаа тикиллуиннарлу арсами кингерлатисиннарлуни тунерлерпаа титам тунерлерпаа тикиллуарсамак ингерлатисиннарлуни тунниуссигаагами пеқиарфиссарсиситиллуартарпо смичиут мисек муссаанаани кисерлуаппо коппаани тэсса нунатсиннаарсааттарнаама нунани таллангаанниит сукутиенеқартарпо куна пеқиарфиссарсилаалуарне такулааярлуу патрик фэриаксинними тунниутериарнеқартор кнуупиитарсиннип сиуллиуффигива тэсса нунатсиннаарсааттарне нунани таллангаанни таама сукутиенеқартарпо маанна америккармиут бивиуссулэрсаарутинник аллакааттассиортарпут писсартангорнериннерат сиоққуллугилли нууммутикинникуусут маанна писсартангорниуннерни малиннааппут Никлас таава шули алаангерсимангилаат нагеқаттаартутут бивиуссулэрсаарутаанна сулиаалиарнерлуги малуунни тааллакааттассиақатаасеқ такисо аторлуутаанна аллакааттассианиарнерлугу тааваамма португалимиут нэтамаккерлуусаққуннэрсэрту агисисаилаат аамма тасса аллаасерисақарниарлун сулиақарпоқ нунатсинни арсаатторнерпиллугу сулисингила Ларс Мюллер исерниарпас Пэрс Пэрсен исерниарпасиппоқ аптэша чинэ фоормиуни исертинэрартуссаао дистормуйер сингиннамик Никлас Педерсен Никлас Педерсен сиа номо инэ фоорм киачилик исертинэрартуссаао исертинэрартоқ Никлай Нилсен нип сертериалуарпаа Модич униорлуит минутсит аттанит сули амигаатааппут унамминоо нааммассиниссаанут Айку Нилсен кэққанеруйоқ таматумууна илиминик тораангеқарани сангаанни тисертэриарнеқарсиннаавоқ кнуупиитарсиннимааси таанна ассерпаа спеарсин тунуминеалинеқарлуни орлутиннеқарами исаттиинефоо фаспаксиллин пиаарпоқ Йоханнес Сток арсамик сиуморуссаллуни мааннаккут пиаарпоқ илиминилли тунисақангитсоқ никки пиитарсин мааннаккут сиумут кенти амиасиннимут тунниуллу кенти амиасин
сүлэсиуми тигерлатинissamini паралфиссеккиннеқарпо Питерсен. Никки Питерсен тасса сиорнатиут ақиссиарсиннерлуу унамме қатаасоорсоқ укиорманна. Пишуутерсиму унамме қатаароқ сарсиумут тунниуниарнеқарто қилуатсинеқангмат Патрик Фрэксен мусианингааннит мисилингалуарпоқ олилли униорлуит яна сток най стоккемут Клес Педерсен Der vi så ser du op på. Nej, du er tændt af det. Vi kan jo ikke sige noget. Vi kan have mit pingo, så vi så kommer der vokse ned. Kan du nok Tine Formingan og Subman er godt og sagt. Giv mig nok den nye træder af Tine Form og Samik i Hjertet Sjov. Minut tit 14 i tiden i dag slutter min gang, der er budt. Hun er med nogle befisere i en ret, der er med sin sjæl. Men er godt. Bliv sødt til Morten i døde, siger mod den nye træder af. Мастак яна стоксмут ай сиугатиарсимоо кигоорсимасуин тунерларпаани инисисимасааруами кэнили инигисэннаами таака инисиккиарторпоо сесида иллэсуттайорпуассут су массаккут Tämmöinen illoksiusakkaavu. Aiko Nilsson. Sä mietin, että sinut periaatteessa sieltä. Hän standard. Tämä on sopaa, kun itse sinne asuu. Kukkaan on ja kun on mitään periaatteessa sieltä. Sieltä oli piisi juutris. Tänne on aina se mieli periaatteessa sieltä. Hän ingi lahto. Henrik Kleistip. Og Mika Davidsen, han er godt godt kan over i år. Niklas Thorleifsen, der er på Sarsi og Borg. Han er også på en ret lønne. Tjek med Sandsen, Claus Jaremiersen, hvor mange minutter. Og kan du også møde af Lund. Og som siger mod Niklas Thorleifsen, imod den nye Sarsi og Borg. Mika Davidsen. Сиорнатиут кипиафоусиннерлу унамме катаасареерсо укиорман писсуатерсиму тарсаатекатаасо аммиукиорпаалунгерпайла суу асекатааллани аама ассорсуусуниинноруллуни укиорпаалукаси тарсааттарпо трикип сукку айкумут айко нилсон Jeg vil gerne nok. Klaus Jamiesen. Niklas Thorleifsen imod. Minut til Akkanok Magtuk. Jeg mener, at der er putt. Hun er med nogle befisere under rettet nærmest sin sjæne. Vi er sidste, han er godt på at få sig op på Niklas Thorleifsen nemt. Så sådan er han rasende. Niklas sidste om, at kende i dag Niklas netop.
амма павиасистаа кисалу писуутерсарнуут арсартуисилаат ниаққумаккут апорпут аамма таака Никлас Торлайфсен яаруартумик анниартупилоруссуу vi er sidste am Claus Amiesen jeg kom ikke godt am af hende gange med acceptation nu fine kender han ikke under at tage en episod tiden for op acceptation at lade til sig og tiden kender han ikke er det en fin rapport og jeg har også dem ikke Niklas Tholøjsen der kan han jeg tager på kan jeg også kan ikke akkusande gange med jo kun med sakker amma tanwa kissasrami ilastikkilerlini kissasraluwa so tassa ayuqusiqqana qaqqusaareernikuullu amma unikkallarne pisaaqalissappat ukkornassaqaa arsaatillaqqeqingami so china fo ay tassaminitspavi assistad periarfissarsilluaraluarpo maulit saneraannut arsaq tutsiinnarlu тэша Сэрн Крачман Никлас Толайфсен таассерлу исертиннеқармаа порсаан Крачман нормусиум киетеқарпоқ Никлас Толайфсен мумераарнэрми аттаат исертор тэша аёраартуми кунамминоорсинна пеқатаасиннааюннаармат Сэрн Крачман исертиннеқалерпоқ Сэрн Крачман иппассаама наллунгуами унамминорминни сукатаарлуарторуиссууоқ торнери исернissamут Ustersormet, Søren Kotsman, som bor. Det sidste som mig, så vi så svinge nok det samme i. Hun er der med Bisokaria Sarmet, Niklas Pedersen i Barsak. Altså hun er der, du er rej. Bisokaria Sarmet, siger Løvfien Rammet, siger mod Nikki. Pedersen imod, og kan nu gå under bedre regner. Hvor siger jeg net, hvis I ikke er der oppe. Hvor det lige, hvor der tænker jeg til at søge. Så minutet efter at penge så til kun til så fort, at mig at tage ud, og når man bliver fisket i en ret, så man måske ikke sådan ud. Hvis jeg tror, så måske også mig at lade til op. Sådan, kort man, den mod, så kan man tage sin mod. Det var Claus Jørgensen, som jeg tog med til ud. Patrick Frederiksen, Michael Nielsen, Kent Jamiesen. Jeg må tage en kortsmand op, og der sidder andre rapport. Nu bliver der sinde med til at blive fine rapport. Minutet. Og for nummer sluk sinde der også lidt, at mig er der bukket sig ind. Hun er lidt hjertet og rørende gode med de maskiner. Minutet mig er der til mig sluk ned, sluk ned. Og så er der, så vi tager en rapport. Amma, hun er min omme. Amma, så er der også en isert til strangen, når han kunne blive der sinde. Bisokat at lune nok, at den går om det går på næsset. Bisokat at spørge af, hvis det sagt sig, at vi kan råk dog. Sige lige at finge. Så kunne det være sidste dag. Bare af, hvis sagt sig, at vi kan nok lunge. Ej. Men stok. Kunne kan nok være, du var med. Ej, kunne. Amma ini saur suara aku Nielsen ni bimbang sok sok bawa ni udah minum ni. So, aku Nielsen. Jesus mesti aku nak semingat letak kut pok. Ini dah Nielsen, aku cina Nielsen. Orang ni mut. Kakak doak, bila lun.
siamo tutti noi sorso bisogna trasmanna kut arsemik egerlassiuq Patrick Frederiksen kendi amiesin nimut мич тэлма синьярлэ гаангиппута унамминеэ нааммассиссаа айна ма эгэнинэрсэриангитсо паасиумаарпарпут э унамминеэ сивитсэрнеқассанэрсоо кималуунни таакку минутит гаангиппута унамминеэ нааммассоо нарунаарлуу сиггартоқамаарнер сорсаан крочман сертитэраруарпоқ арсарли нупиларсинни атторлуу анисиккаа мааннаккут тэқэқкуанингаанниит Spisio tres semifinali, kunne jeg godt finde det kava, men seks år, kunne jeg godt kava. Når vi tager den skort til dig. Så, det er minut til det slutte, du er ikke. Jeg slår godt af os, og når vi er ikke nok meget, der må gå ind, når sin navn. Minut til en penge, så ikke, og når vi nok så vidt, så er det nok Moritz en rannet dybt til en nachlo. Kendt sig ham i sin. Hvis jeg titter jeg er over på. Minutin ikke penge, så ikke. Så vi tog så rask med så. Dommer, der kunne tisse uen en gang lidt. Det er det, som er tit tisse til en rapport. Minuutit 93 sisset. Kun näin aku takin jälkeen sok marissu. Kun en minä takin jälkeen jo maapok. Aiku Nilsen, ne voit aksakti niin ratok. Aiku Nilsen, männekut. Ede minik. Se saksi apok. Kumut Klaus Jamiesin nimut nyllu. Klaus Jamiesin. Tjekne tansin. Tjekne tansin nimut mannu. Tätä saksini saksitti suusumut. Suurup. Tässä pysyötrissi. Isaksitai. Siusliit maksluk. Isaksin rapput Karsten Müller Andersen nimit. Pinga juot Julius Motsviltip isaksipää. Tavaru mumeron nomi niakummissugu aputsiaqnaatsaansin isartitsiuq kisen periarfissarpassuugaluarput maudinit isartunit sisimaningaannit amarsanorusimasinnaagaluartut sutumaanut nagiinnagiinnavissallu piukkuuttilaaluartoq aiku nilsinnimit Asson Rappok, Mads Poulsen, Rekanorlige Sætlund i Bjerget Sarpok, og Sarsli Anivok, der har været en måde særvning af 19. Bisøtris, og som ikke er slagt til Tissak. Minut til Dallimut til Nidarsløs, fordi jeg mener, at der er putt. Og når man befisker det en ret, det bliver med sin sænud. Søren Krotsmann. Sødt også med ham til, om vi lakker den om højde. Sødt og sagt til unge gange mig. Og så har vi nat til en ret op på sødt. Mikael Davidsen. Så er du nok bjerne. Jeg beder for sig selv, når man er i det til ting og så. Og det så er vi ikke engang nyt, og så har jeg lagt til en ret sag til en formid. Vitaksen nyt, tjek vitaksen nyt. Saksen sin raktok. Nyt seput, tjene for, tjek vitaksen.
Spedersen kende Aksar Marklund. Patrick Frederiksen, der synger nyt, så tager jeg sådan der over, og kun helt sådan imod det nye tiden, og slår bag, til den der rejse et, den er slår bag, til at sige nok så, og kan overringe det op på. Tine for, hvor jeg for saksing af et liv, når du ikke sådan, hvor man lige så sit liv finder det ud. Så en grødsmand, manden er godt, og som ikke jeg er så sjov til en formøn et lige, og så han er sin rapport. Det er sæt minut til penge og sødt sekund til du. Træ ud, gang i oppe der. Og nu er nok nærmest i sag. Eiko Nielsen. Man er godt, og så er jeg ikke helt sjov. Og så er man er godt, ikke bedre sin nummer til den nye rapport. Den nye træning er i det mig, der har sin nummer. Og det sørger vi ned. Tiende forår, og så er ikke lagt til til sag. Men det bliver så inden og putt, og når man åbner med sin sønnet. Så kan jeg sige, at sidstmøningen er så kun om så var der var det under min opbakning K33 om UB83 formøningen og så kun om min opbakning at tage så ind og så Nikolaj Nielsen i så tit til midt i 67 det skal man sige i så tit til år og så at du kan sætte dig ind og så i så tit bare og det er nyt så så satte dog Knud Petersen, der kom net dog til slå. Træner Rik. Så er det her, at i det minut, i det minut, er samme slut. Så, det synes jeg, at akkurat til slut. Ja. Lars Møller. Niklas Pedersen imod. Niklas Pedersen. Så du er nu der på det senior, du har på i det tinde ude. Det smider til dig, at jeg er nok på. Og så er nogen af mig sin søn. Dommeren er ikke der med sig kappet, uden uden min om mig. Og så slår den op ad ud. Og kan nok at dog, der er lavet sin rædder i arbejde. Og som ikke godt, hun er min om mig, at der er sin næsus af mig. Og så kan jeg tit sin op, når man siger mig op op. Og kan du gøre, rej mig op. Bare vi er sidste dag imod, bare vi er sidste dag. Og så, hun er til slåring inden mig, men hun er kun slåring inden mig. Der er mig, at du ikke var ting at rædder, siger mig. Der ses til en rapport. Knud Petersen i mit sjældent fin rapport. Så, når du sender på arbejde, dommer jeg sikkert i bog, minut til 93 i dag. Ingen slag er på. Så mit tænder gik og slog bag på arbejde SP67. Semifinale må den gå på, og gange, når du nakker dig til 10 minutter. De fire forår, der så min gang, og så kunne jeg miste slå. Ja, men jeg mener, at vi kunne nok, at det ikke er fire resultat. Vi er 67, så de fire forår, og kunne jeg sige det ind i. Akkurat sagt, at det går ud.
sama si suni ulam menok nama suok bisu tres numingan nosok sina formut asian ningan nosumut tasima asli ni ayu awok isak cita dagu tasima asli isak cina kaput kasun mula anak sinimit makhluk Julius Motfield atas rapok dabur abu cak na chansin atas rapok dabur amma kutsi suat Nikolai Nielsen amma atatimik isak cita suni imminut kuya fingerar yak pata dabur tessa wani unam minummi aksak suan nopa dut tokkan nak atok dadu nautin kaum apok dakangu kuanda cibi mingan ni tokkan nak tumik asaka cicinaput dadu nakutak tesmangudra yak pat asak cokit dusau kusumikut wani asaka cicinaput namasakar yak pat tau semifinali papa untuk naruh aku tak akan nak pasal net pasak cisak Knut Petersen wani udah menomi pasak suar nak patut tokkan nak apok am aksa tu kata sud soklo nata nam semua kencing itu disok kasuti kan mak soklo kata kena mi so terus pesi wet resip wani udah minum isak citai terus maning nani nafsan rosu semua sindang itu apot nama si sudut lumikut itu si tak safian ingani tokkan nak tu mikasuk kacitin apot nama so apot akangu niru naku tak tesmangoro apot sam tokkan nak tu mikasuk kacitin apot asak cokik kumaslu akangu semifinalit maslu sud asak cokik kumacit lumikut kau nak Angutit inersimajut isikkinik arsaat lusik nunatsinni pissartangornuunnerat suliffarafiit uku aningaasalisualuit aallagaasinnerappor arsaalluni kiimmertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankni pingaarnertut aningaasalisuuvoq Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Ildet forsikringen sikrer mig sig af fed. Private nødsel for at finde nødslug, kan lade sig ud, kan lade sig ud og ret til at opslugget, siger nok så i sig på ud. Nen op med det internet til en ikke er meget gammelt til slug, måslug er gerne ikke som ikke bedre slugget, i som en nærlig sanger i lageret på. At der ved til ud, nen op med det er nægget gæld. Sidak suar, kanin nawadak si pakput, imit sinutlu, kanin nawadak si luda. Dusas,